Forestil dig, at du ligger i en å. Hele vejen rundt om din krop er vandet. Kun dit ansigt stikker op. Du flyder afsted gennem vandet. Oppe på himlen er der kun en enkelt lille sky. Solen skinner ned på dig. Den varmer dig, og det føles dejligt, og det føles trygt. Solen varmer dit ansigt. Du glider langsomt afsted med strømmen og mærker, hvordan